Hvad så, folkens? Jeg spiller sådan en lille solo-bane her. Hvad fuck er du? Jeg er din ven Jesper. Hej Jesper. Ja, hej. Skal vi spille? Det kan vi godt. Nå, okay. Du joiner mig. Så gør vi det. Jeg er inde. Det er sikkert sammentræf. Ja, det er sammentræf der. Jeg ved ikke engang, hvor du er. Nu skal jeg skyde dig. Nej, hej folkens. Vi er Soblus-drengene. Yes, Soblus Dragon, motherfucker. Soblus. Yes, Soblus. Soblus. De styrer. Hvad laver du der? Hvorfor hænger du på bagsiden af den? Surprise, motherfucker. Thanks for gun, bitch. Oscar, nu skal vi ikke lave nogen fejl i den her optagelse her. Jamen, jeg har ikke trykket på nogen knap endnu. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg bare ikke på, vel? Nej, jeg tror ikke på det. Han tror ikke på det. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Nå, men nom. Chips, det smager godt. Nå, men nom. Hvorfor står du der? Nede! Lige præcis, ja. Der var du ikke. Der var du ikke. Og mig er derude. Jeg ved ikke, hvor du er. Du kan bare gå derned. Du kan bare gå derned, så kan jeg se det. Hold nu op. Nej, du kom herned. Nej! Jo. Det der trick der, det gider jeg ikke. Jeg har ikke lyst til det, når du gør det der. Det er ikke så sjovt. Jeg er simpelthen så dårlig nu. Hvorfor skader min bum så lidt? Det er et dårligt, hvem du har. Hvorfor går du den samme vej hele tiden? Det gør jeg heller ikke. Super. Hvad er det for et våben, du har? Hold da Hold lidt kæft. Ja, nu får jeg det bedste våben i hele spillet. Jeg har en AVP lige nu. Kom der ned, så skyder jeg dig. Har du en AVP? Ja, jeg har en AVP. Kom nu. Ja. Kom nu. Num. Jeg venter på dig. Nej, jeg havde jo ikke en AVP. Det er en fandme en sjov AVP, jeg har, hvis det var en AVP. Num. Hvorfor er du så god, Oscar? Fordi jeg er hardcore. Nej, du er ikke. Du er ikke hardcore. Du skal ikke lyve. Hvordan fanden skal du komme derned så hurtigt? Det kan jeg bare. Jeg skynder mig bare Jeg ned. glæder mig til at se den her video her. Aha. Gør jeg simpelthen. Hvor træner du af, hva'? Så du godt lade være med det der. Den der AVP derinde. Så... Dit forpulede. Jeg kan ikke lide den. Hvad? Jeg skal ikke lide den. Den forpulede EVP, du har. Den er grim. Det er bare den forpulede fucking lorte EVP, du har. Hvad med Bansson? Det er modbydeligt at høre på. Okay, jeg har skiftet den ud nu. Har du skiftet nu? Mhm. Til et scout. Lige præcis. Nej! Oscar, det der, det er ikke sjovt, når du kamer på den her måde. Ismir Wayne Rooney. Det er mig, Wayne Rooney. Ej, jeg fandt ikke. Kraftedeme ikke Wayne Rooney. En homo lille Oscar. Hallo, Oscar, lyder lyden egentlig anderledes for dig? Det er lidt. Altså, når du skyder våbnet? Gør det.
Ja, det lyder bedre. Det synes jeg ikke. Will you please fuck up that shit? Nej, lad nu være med band på den måde. Det kan være, der er børn, der ser med. Ej, det må I Selvom- fandme undskylde. Det må I sgu undskylde. Selvom børn. Altså, det kan godt være, der er sådan nogle små nogen, der ser med på 9 år. Beep, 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 beep. What the boom? What the boom? Ja, nu begynder det at blive kedeligt for YouTube, så begynder at gøre noget andet, for fanden. Helvede. Åh. Åh. Fy. Nej, jeg vil have en cola. Jeg vil have en cola. Hvorfor vil jeg så meget have en cola? Kan du svare mig på det? Fordi du er mongol derfor. Jeg er sgu ikke mongol, jeg vil bare gerne have en cola. Jeg er mongol, der gerne vil have en cola. Jeg vil cola. Hallo, kommer du eller hvad? Nej, jeg skal ikke der. Lad nu mere. Jeg har ikke lyst til det der. Og hvorfor skal jeg dernede? Hallo, Oscar, jeg tror faktisk, at jeg kan få lyd på på mit fjernsyn også. Jeg spiller på. Tror du? Ja. Thanks for gun. Beep. Nu er du død. Nej, jeg er ikke død nu. Nu har de gun. Så, nu bliver det sjovere for dem, der ser. Nej, jeg er nødt til at rive min hud af. Ja, min hud. Min hud, den skal af. Det er nok også ved at være tid til at... folkens, Nej, vi ses. Okay, farvel. Det var lidt en underlig slutning. Wula, wula,